Hej, mit navn er Katrine, og jeg er i studiegruppe 2, hvilket betyder, at jeg skal fremlægge om geocentriske verdensbillede, heliocentriske verdensbillede og epicykler. Derfor kommer jeg så også ind på Ptolemæus, Aristoteles og Copernicus. Så hvis vi starter herovre, tager man så det geocentriske verdensbillede. Der var det ligesom Ptolemæus, der lavede det. Han levede i 85-165 efter Kristus, og han sådan opstillede en model, meget korrekt matematisk model om, sådan, hvordan planeterne drejer rundt, eller cirkulerer rundt om jorden. Derfor gik det meget med, hvad kirken sagde, fordi de ligesom prøvede at bevise det, for det var det, Bibelen sagde, det var det, der stod i Bibelen, at jorden var centrum af universet, og så fandt Ptolemæus ligesom han opstillede en matematisk model, der præcis kunne sådan sige, at det var rigtigt, og at planeterne bevægede sig rundt om jorden, ligesom at vi så ved i dag, at jorden drejer rundt om solen. Men samme tid, så var der også Aristoteles. Han opstillede også en teori om, at alting på jorden, det ligesom enten var lavet af ild, jord, vand eller luft, og det passede også ret godt sammen med det der geocentriske verdensbillede. Det har vi igen fundet ud af, at det er heller ikke rigtigt, da alting ligesom er lavet af atomer. Men han opstillede også en anden teori om epicykler, den kommer vi lige tilbage til. Så har vi det heliocentriske verdensbillede. Det blev så opstillet af Copernicus i 1530. Han lavede så sin egen matematiske model, og han fandt så ud af, at alt det her det faktisk ikke var rigtigt. Men så prøvede han at opstille en model, hvor solen så var centrum af universet, hvilket det er det heller ikke, det er bare centrum af vores lille Mælkevej. Men han prøvede så at sætte solen ind på der, hvor vi før troede jorden var, og så fik han så for eksempel Mars' underlige, i bogen kalder de det en sløjfebevægelse. Altså før, der skulle man ligesom opstille epicykler for at forklare Mars' underlige bevægelse rundt om, hvad de troede, der var jorden. Men da han så prøvede at sætte solen ind i midten, der kunne han så måle Mars' underlige sådan, bevægelse rundt, som de så kaldte en sløjfebevægelse. I samme bog, der forklarer de også, at det også forklarer lidt af Venus' og Merkurs underlige opførsel, at de heller ikke kredser rundt om solen, ligesådan som jorden gør. Så ja. Så Aristoteles fandt så også på den her teori om epicykler. Det blev så lidt brugt i det geocentriske verdensbillede, fordi der var en masse ting, der ikke sådan passede helt perfekt. At man kunne ikke måle ting så præcis, som vi kunne i dag, fordi de havde jo hverken satellitter eller noget som helst til at kunne måle præcist. Så det var lidt sådan, de var nødt til at opstille nogle modeller og så måle lidt upræcist. Og derfor blev de så nødt til også at bruge epicykler. Og epicykler, det er sådan nogle cirkulære bevægelser, som en planet laver rundt om en anden planet. For eksempel brugte de så Mars bevægelser rundt om solen. Det er en evig bevægelse, der er perfekt cirkulær, meget matematiske, som bevæger sig rundt sådan der rundt om en planet. Så hvis planeten nu følger her, så bevæger de her så ligesom rundt. Så ser man nu hernede, hvis jorden nu bevæger sig rundt her, fordi den har en mindre kreds, så ender den så med at overhale Mars på et eller andet tidspunkt. Og det kunne man så måle, fordi man så målte Mars' bevægelse og sammenlignede det med jordens bevægelse. Og hvis man så lavede en perfekt streg gennem Mars, så fik man så sådan nogle linjer op, hvor man så kunne måle dens bevægelse, og den faktisk lavede en loop rundt om sig selv, som er det, man også kan se heroppe. Ja. Det er lidt min fremlæggelse. Den var meget kort. Der var ikke rigtig så meget at snakke om. Så ja, det var det geocentriske og det heliocentriske verdensbillede. Og så er der epicykler. Ja.